I den her video skal det handle lidt om, hvorfor jeg læser dameblade. Det skal handle lidt om, hvorfor Les nogle gange er more. Og skal det handle om, hvorfor Formel 1 er røvsygt, når Verstappen er med. Men hvis man tager Verstappen ud af ligningen, så er det faktisk ret fedt. Det skal handle om den nye BMW i4 eDrive 35. Altså den lille udgave med lille batteri og ikke særlig mange hestekræfter. Og skal man overhovedet købe den? Og kan det bedre betale sig end Tesla Model 3? Nu er vi her travlt. Det skal handle om rigtig meget. Se med. Det her, mine damer og herrer, det er BMW i4, altså BMW's elektriske 4-serie. Og den bil, vi har testet før, men vi har aldrig testet den i den her udgave, for det her, det er basisudgaven. Når jeg siger basisudgaven, så mener jeg, at det er basisudgaven. Ikke så meget udstyr, men på batterifronten. Det her, det er en eDrive 35. Den kommer nemlig i tre udgaver. M50 og 544 hestekræfter. Fjulstræk og er psykopat hurtig til 611.000. Den har et stort batteri på 80 kWh. Så kommer den i en eDrive 40. Den har også et stort batteri på 80 kWh, men kun bagstræk og 340 hestekræfter. Og så er der den her. Vi kunne kalde det intromodellen med et lille bitte batteri. Eller lille bitte. Det er på 70 kWh, 66 reelt. Og så har den kun 286 hestekræfter på baghjulene. Det er egentlig rigeligt, eller er det? Du sparer 43.000, så du er nede i 470.000 kroner i stedet for 513.000 som eDrive 40. Så cirka 45.000 kroner sparet, så får du altså mindre batteri og lidt mindre hestekræfter. Men den er også lettere. Er det den, du skal købe? Det vender vi lige tilbage til. Designet på 4-serien. Ja, men den har den der front med de store nye. Dem har jeg lært at vende mig til. Jeg synes faktisk, den ser ret godt ud. Særligt når man sammenligner med BMW i7, som jo har altså nye så store, at man frygter for sin gulerods mark. Her, den her, der står her, har en M-pakke. Så lidt staffage og noget. Og så er det meget smart, fordi at den der sorte stribe hernede gør egentlig, at den ser ret agil ud. Ret sådan flyvende ud, men den, bilen går helt herned til. Men den sorte plastikstribe gemmer den lidt. Smart lille design fif. Bagfra også vellykket. Men altså, den her bil er jo først og fremmest lavet som forbrændingsmotorbil. Og så siden kolporteret om til elbil. Og det gør, den ikke har et eller andet absurd design og en masse åndssvagt blå elementer. Jo, der kører en blå stribe rundt her, så man kan se en elbil, men... Og så er der stor tophængslet bagklap. Det kan vi jo godt lide. Bagagerummet, 470 liter. Og her, voilà, er kuffert og kørehandskers nye automobilårbog. Så hvis du overvejer at købe dig en elbil, og du tænker, man kan ikke overskue markedet, jamen så køber du bogen, og så helt, I kan se de helt hvide sider herom, der er alle bilmærker i Danmark, alle bilmodeller, og så kan du læse lidt om dem, og så kan du tage et billede af QR-koden, og så får du en video, en testvideo af bilen. Det er en genial måde at danne sig et overblik over det danske bilmarked på. Derudover er der jo en kåring, hvor jeg har kåret de bedste biler. Og der er årets bedste mikrobil, årets bedste minibil osv. Og jeg tror, listen er her om foran der. Årets aller bedste biler. Og BMW har en enkelt, nemlig årets luksusbil. For selvom i7'eren er grim som arvesønnen, så er den absurd luksuriøs og velkørende. Og man kan sige, at hvis du ejer den, så ser du den jo bare indenfra. Så who cares. Men altså stort bagagerum. Specielt når man tænker på, at der ligger faktisk en elmotor hernede, den her bil og bagsædet. Det spiller. Bagsædet, ja, der kniber den lidt smule mere. Her har jeg sat sæde, som når jeg selv sidder foran. Jeg skøjter ind. Og ved I hvad, jeg sidder egentlig udmærket. Jeg kan få fødderne under sædet foran. Jeg har egentlig god nok plads her. Jeg har også udmærket udsyn. Hovedhøjden, det er dog lige til øllet. Nu er jeg talt held snart 45, så jeg er begyndt at falde lidt sammen. Ikke? Men hvis jeg havde været rank som en 20-årig, så havde taget sådan lige begyndt at lave lidt munkeplet på mig heroppe bagved. USB-stik, klimaanlæg til bagsædet. Okay materialer egentlig. Jeg kunne godt sidde her til en tur ned igennem Europa. Så godkendt her. Kom foran. Nå ja, så skal vi selvfølgelig altid lige have med her. Rammeløse ruder, for det her bil, den her bil er jo udgangspunktet en coupé. Og coupéer, de har rammeløse døre. Og hvorfor er det fedt? Det er svært at sige. Der er noget elegance over det. Noget stilighed, noget lethed. Og det synes jeg bare er fedt. Og når man som BMW kan gøre det på en måde, så ikke man kan høre vindstøj osv., så er det den grad godkendt. I forhold til en almindelig 4-serie, så har den her det nye digitale curved cockpit. Det hedder det noget i den retning. Og
starter bilen som i gamle dage på en startknap. Det kan vi godt lide. Og her har du så din digitale kopgearløse. Vi går her. Alt er, som det plejer. Der er til elspejle, elruder her, lås op, lås i. Hernede er der til lys. På rattet har du din fartplot her. Du har til din infotainment her. Hernede bordcomputer, automatisk lys, blinkestilk. Alt er, som det skal være. Der er ikke nogen knapper til regenerering. Det er bare, der er ikke nogen gearskiftepaler. Det er bare at stige afsted. Herinde, cockpit, du har hastighed. Både der og der, og så har du meget energi, du bruger, for det er jo en elbil, så der er ikke nogen omdrejningstæller. Herinde, jeg kører altid Apple CarPlay, men man kan køre over i BMW's eget univers, og så kan man både få det sådan der, og man kan få det sådan her. Og den, altså det her infotainment-system er ret suverænt. Og mange af tingene fra Apple CarPlay er også lagt ind, altså mine apps ligger, så jeg kan tilgå dem direkte her, hvis jeg vil. All sorts of good stuff herinde, ikke? Alt muligt, hvor meget man skal lade den op, og ladekabel, og så videre, og så videre, og så videre. Lækkert, elegant designet. Man kan sige, jeg kan altid godt lide, når knapperne til klimaanlægget sidder for sig selv ude, men man kan sige, de er altid hernede, og hvis du vil have mere klimamenu, så trykker du bare her. Og ellers så har du altid, så du kan skrue op og ned for temperaturen, lige meget hvor hen i universet du er. Så det fungerer egentlig meget godt. Lækkert design her. Du har stadigvæk, så du kan skrue op og ned for volumen her. Du har så lynhurtigt fået tøjet dine ruder op. Så vælger den næste sang. Nice and simple. Hernede har du også genvejsknapper. iDrive-hjulet, hvis ikke du gider den trykfølsomme skærm. Så har du iDrive-hjul. Her kan du vælge køreindstillingerne. Start-stop-knap. USB-lader. Old school USB-stik. Kopholder, bla bla bla. Her lagerrum. New school USB-stik. Lækker materialer. Bum. Altså, det er meget BMW-agtigt i virkeligheden. Og det skal det også være, for det er noget, der gør, at den her bil stadigvæk giver mening i markedet. For der er en af alt overskyggende konkurrent, der i virkeligheden gør, at den her bil på papiret synes irrelevant. Men det er den ikke helt. Lad os komme ud og køre og tale mere om, hvorfor. Hvorfor og hvordan kunne det give mening, at Les skulle være more? Jeg bliver altid lidt forundret, når man læser om det i damebladene. Ja, nogle gange så bladrer jeg igennem et dameblad, hvis jeg lige sidder et sted, hvor der kommer dameblad og slår tiden ihjel med, og jeg ikke gider sidde og kigge på min telefon, som i virkeligheden nok er det, jeg allermest gør. Det var en tangent. Less is more. Jamen det kan godt, hvis du kommer ind i et rum med færre møbler, kan det virke større og lækre. Hvis du lader være med at spise så meget, så kan det være smagen af det, du spiser, står lidt renere frem. I stedet for at tage en helt glas flaske rødvin, så kan det være bare et enkelt glas i virkeligheden kan gøre det og give dig en større oplevelse. Less is more i forhold til i4 her, der er det så 286 hestekræfter i stedet for 340, og et batteri, som reelt set giver dig adgang til 66 kWh i stedet for de cirka 80, du har adgang til i e-drive 40, store søstermodellen. Er det more? Nej, det er det ikke. Men det er heller ikke overdrevet meget less. Fordi, lad os tage acceleration for eksempel. 0-100 den her, det tager 6 sekunder. 0-100 i eDrive 40, det tager 5,67 stykker. Det er i den virkelige verden ikke noget, du mærker forskel på. Tophastigheden her, 190, det er mere, end du nogensinde kommer til at opleve på, inden for rigsfællesskabets grænser. Ladeteknisk, jamen så lader den her i situationstegn kun med 180 kW DC, mens at eDrive 40, den kan lade med op til 205. Men fordi batteriet er det mindre, så lader du procentuelt batteriet lige så hurtigt op, og du får dine 300 reelle kilometer på 20 minutter, hvis det er i det rigtige spænd. Så det er funktionelt ikke noget problem. Jeg har været i den her testuge, har jeg været i Jylland i den. Og man kan sige, på forbrugfronten, der når man kører på motorvej, så bruger den 21 kWh per 100 km sådan cirka, så kan I godt regne det ud. Hvis den har batteri, der reelt set har adgang til 66, jamen så er der lidt over 300 km på motorvej, så er det slut. Den er opgivet til 478, den udgave med de 410 til 478, afhængig af hvilket del vælger og så videre, WLTP. Og når jeg kører den pænt, så har jeg egentlig kørt omkring 16 kWh per 100 km, så kan I selv regne ud igen. 16 plus 16, det er 32, det er 200 km. 32 plus 32, så på 400 km, det er 64 kWh, så er der stadigvæk en chat. Så lige over 400 km, hvis du kører den stille og roligt normalt. Og ved I hvad? Det er faktisk så fint. Så da jeg var i Jylland, jamen så kørte jeg over. Jeg havde et foredrag i Kolding. Der kørte jeg over, der kom jeg fint over her fra Østjylland. Lade den op, kørte til Aarhus, overnattede, kørte tilbage, lavede på Fyn, spiste en burger og var hjemme igen. Jeg holdt præcis det antal pauser, som jeg normalt holdt på en tur til Kolding, Aarhus og retur. Så faktisk behøver man ikke nødvendigvis det store batteri for at krydse
kongeriget. Medmindre man med en kongerig krydsning mener København, Aalborg, så bliver det nok lige til øllet, fordi der er som sagt kun 300 reelle motorvejskilometer på en fuld opladning. Men igen, hvis man har nået min alder, så vil man også, ligesom kunne relatere til, at man en gang imellem skal på toilettet og lige tisse af en gang, og så kan man lige så godt lige lade. Der er efterhånden masser af ladestander langs det danske motorvejsnetværk. Så er der spørgsmålet om de 286 hestekræfter. Er det nok? Vi kan prøve på den i sport. Herhen nu står der bøger i bagagerummet, de kommer lige til at blive bumlet rundt, men sådan er det. Her er der en lækker SK. Jeg kommer hen, bremser ned, rammer den, accelererer. Altså, den kan stadigvæk give mig et smil på læberne. Ved I hvad? 286 hestekræfter. Altså, det er vel nærmest hvad en BMW M6'er havde i 80'erne, og den kostede formodentlig også en halv million, så, så de har faktisk leveret en bil, hvor vi har en prissætning hestekræfter for kroner, hvor vi er helt tilbage til dengang, da Michael Laudrup han spillede på landsholdet og radio sang om mandagsstævne møder. Og, og det er i sig selv ret fedt. Jeg må indrømme, forskellen på de 286 hestekræfter og de 340 hestekræfter, jeg kan altså ikke. Jeg sidder ikke her og savner de sidste 64 hestekræfter. Den er også blevet 65 kilo lettere. Og som jeg sagde, og som man kan læse ud af accelerationstallene, så er den ikke mærkbart langsommere. Den må trække 1600 kilo på krog. Der er plads til 5. Jeg vil ikke sidde bindet til bagsædet hele vejen til Harzen, men der kan sidde 4 i den. Altså basically, så er spørgsmålet, er det værd at spare de 45.000 kroner, du sparer ved vælge den her udgave? Jeg vil være tilbøjelig til at sige ja, for den er lige tanden mere økonomisk. Tanden mere brændstofbesparende. 45.000, det er alligevel også en chat. Den har i virkeligheden kun et alt overskyggende problem. Og det hedder Tesla Model 3. Fordi den her bil koster 470.000 kroner. Og ja, det er billigt for en BMW med 286 hestekræfter. Men når du kan få en Tesla Model 3, som har samme størrelse, til 330.000 kroner. Den kører 225 km i timen på toppen, 6,1 sekunder fra 0 til 100 og har en rækkevidde på 491 km. Så bliver det en lille smule svært at argumentere rationelt for, at du skal hoppe over i sådan en BMW i4 her i stedet for. For der er altså en prisforskel på 150.000 kroner. Jeg vil så sige, at den her bil den føles som om, den bokser i en kvalitetsklasse over Teslaen. Teslaen og den her står nogenlunde 1-1. På software, som jeg oplever det, for jeg har ikke brug for, jeg kan godt lide, at der er nogle fysiske knapper også, jeg har ikke brug for det, altså man er en kæmpe, kæmpe skærm. Jeg har heller ikke brug for, min bil nødvendigt skal sige bruttelyd, når jeg blinker, selvom det er sjovt, men det klassiske blinklyslyd, det er nu også meget fint. Så Tesla har en edge på pris, de har en edge på effektivitet, den her har en edge på altså kvalitetsfornemmelse, den her er lige over. Jeg synes faktisk også, at den her kører både mere komfortabelt, når jeg bare har den i komfort, og anelse skarpere, når jeg har den i sport. Så køreoplevelsen i den her bil er også en kry over den køreoplevelse, du får i Teslaen. Så har den det topshængslede bagagerum, så man virkelig kan bruge bilen til noget, hvis man lige skal et smut forbi IKEA, eller hvorhenne du pakker din bil fra gulv til loft. Det kan du heller ikke i Teslaen, som bare har et almindeligt bagagerum. Så på de områder har den en edge. Men er det en 150.000 kroners edge? Jeg ved det ærligt talt ikke, for det er edderdyle med mange penge. Og i et marked, hvor Tesla bare har lagt sig så sindssygt skarpt, som de har, der bliver det bare rigtig svært for alle andre konkurrenter. Det er lidt ligesom, hvis vi ser Formel 1. Det er jo ikke sjovt at se Formel 1 for tiden. Verstappen han tæver dem alle sammen. Hvis man tager Verstappen ud af ligningen, og du står og kigger på den her, og en Polestar 2 osv., så er det sjovt igen. Så er der noget, så er der tvivlsspørgsmålet, så er der den ene vinder her, og den anden vinder der. Men når Model S, eller Model 3 er i ligningen, så er den bare det bedste køb. Period. Og det kan man synes om eller lade være, men faktum er bare lige nu, at værdi for pengene, der er Tesla Model 3 bare det klart bedste køb. Alligevel vil jeg dog købe forbi en BMW-handler og tage en tur i den her bil, fordi jeg synes faktisk, at den kører mega fedt.
og så er der bare noget over. Altså, fordi Tesla har sænket priserne så meget, så er de jo heller ikke på samme måde at betragte som et premiummærke. Hverken når vi handler om kvalitetsfornemmelse af bilen, heller ikke når man ser, hvor mange biler der efterhånden er rundt omkring i Danmark, så er det blevet lidt mere end Volkswagen Passat. Og man har jo heller ikke førhen sammenlignet Passat med Audi A4. Derfor er det måske forkert at sammenligne den her med en Tesla Model 3. Det gør vi bare lidt alligevel, og det er den, man lige skal have sit hoved omkring. Valg er dit. Jeg kan bedre lide at køre den her bil her. Man kan have 150.000 kroner bedre lide at køre den. Ja. Det er virkelig det, der er spørgsmålet. Og det spørgsmål kan du kun få svar på, ved at du selv vil være den numse om i Nybil Danmark og tager en testtur i begge biler for at finde ud af, hvilken der taler mest til dig. Men det her, det taler altså mest til mig. Lidt mere fysiske knapper, lidt mere, altså bilen føles bare mere gedigen, mere solid. Mere premium. Og det kan jeg godt lide.